Nu har jeg jo været professionel, siden jeg fyldte 17. Så jeg har prøvet lidt af hvert, og jeg har været medlem lige siden. Og så tænkte jeg, at det kunne være spændende at komme ind hvad kan man sige, være en del af den snak, der er omkring spillernes fagforening og de problematikker, der kan opstå. Der har både været positive ting, og der har også været lidt negative ting omkring spillerforeningen, og jeg synes, at spillerforeningen måske skal i en ny retning, og måske brandes på en bedre måde, og det synes jeg lyder spændende, at vi kan måske få, kan man sige, et endnu bedre samarbejde med de forskellige klubber. Så jeg glæder mig rigtig meget, og ser det som en spændende mulighed for mig personligt også at få arbejdet med det, og være med til at bidrage til bedre vilkår og være en del af dialogen. Det ser jeg frem til.